Hey, og ud igen. Og når vi har gjort det, så danser vi rundt, så skal vi ind til midten igen. 1, 2, 3, så siger vi så ud igen. Og når vi kommer ud, så er der så kæde. Og den her gang går vi kun kæde til nummer 13. Ja, men det er i hvert fald ind i højre hånd. Og får man ikke nogen, så går man ind i midten og møder nogen. Ja. Rundt. Og ind igen. Kæde til nummer 13.